Du skal lige slå mig også. Slå mig. Nej, yes. Kom nu. Jeg har bare lidt tid. Kom nu. Ja. Ej, slip mig. Jo, jeg mener, slå. Nej, kom nu. En til. Nej, nu kan du slå fire. Nej, det skal bare slå. Hvor mange gange vil du slå? Du kan ikke slå. Jeg sagde til dig, du kan slå en bule i en blø her. Du er værdiløs, mand. Har du professionel bokser, så slå. Kom, hvor mange gange vil du slå? Kom, slå nu til. Vis, hvad du kan. Vis, hvad du kan overfor dem alle sammen. Vis, hvad du kan. Kom nu. Slå. Jamen, jeg kan slå 100 gange, du kan ikke slå mig. Du kan ikke slå. Kom. Vis, hvad du kan. Kom så. Kom nu. Kom, slå. Det er kun sjovt. Der er ingen problemer. Du har handicap 43, det ved jeg. Kom, slå. Det er vist sådan, der er vi så der. 43, jeg snakker den. Ude på højden, jeg ved ikke, hvor det var. Det var kommet over til huset. Du snakker jeg tror, han siger. Slå nu. Jeg gider ikke at slå, du må ikke slå. Prøv at se. Så slå til. Vil du tage et til? Så tage et. Nej, du kan ikke slå hårdt, for du kan ikke slå en bule i en blø her. Kom så. Vi sagde det. Hold nu kæft, du kan ingenting, mand. Ej, men jeg kan blive så tosset.